Som 18-årig, der flytter du så øh, fra Nibe til København, hvor du tager en uddannelse som dekoratør. Her møder du en amerikansk manuskriptforfatter og følger med ham til New York, hvor du så kommer til at arbejde som showdanser. Senere, der flytter I til Indonesien, og det er her, at startskuddet til din karriere kommer. Du bor i en velhaverkoloni, hvor der ikke bliver sparet på hverken sprut eller sol. Der festes godt igennem. Ja, det eneste, der faktisk spares på, det er vel nattesøvn, Ole Henriksen. Hvad er det så, der sker for dig der? Det var en stor drøm at bo i Indonesien. Befolkningen var varm og imødekommende. Jeg mødte mennesker fra hele verden. Det var en del mennesker, som havde mange penge. Og øh, vi løb ud og modede os. Jeg arbejdede egentlig som showdancer. Jeg arbejdede som mandlig model inden for modebranchen. Og, øh, og så sker det, når man er meget ung, ikke? så drikker man lidt for meget spiritus. Uden at det bliver overdrevet. Det var ikke sådan, at det havde et problem. Men altså det er, når man er ude om aftenen, ikke? og det er meget varmt, der man sveder meget, så Smager det godt, en lille Rum and tonic, og så endnu en Rum and tonic, og så lidt vand ind imellem. Og så skete det, at min hud blev problematisk. Og jeg kiggede i spejlet, uden at tænke så meget over det, for så var jeg også ude i solen og blive dejlig brun, som vi danskere elsker at blive. Men så havde jeg så mødt en enormt sød pige, som hed Lagita, som boede i Jakarta, og hun var så uddannet inden for hudplejebranchen. Og det var hende, der sagde, Ole, din hud ser forfærdelig ud. Lad mig hjælpe dig, lad mig give dig behandlinger. Og så faldt jeg i hendes arme, smuk som hun også var. Og det var så de behandlinger, der inspirerede mig. Det var helt fantastisk pludselig at se min hud forvandle sig til er uh, egentlig den hud, jeg plejede at have, som var smuk og klar. Og uh, så samtidig var der en engelsk kvinde på besøg hos hendes bror, som jeg var egentlig ven med broren, og hun var inde på branchen i London. Og så vi talte lidt om ens fremtid. For jeg vidste jo også godt, Pia, at det var vigtigt for mig. Jeg kunne ikke blive ved med at være showdancer. Jeg skulle have noget lidt mere seriøst gående for mig. Så i 1970, der drager du så til London og bliver uddannet som kosmetolog. Og det var der ellers ikke så mange mænd, der var på det tidspunkt. <laughs> og det ikke. Herfra så går turen så til Los Angeles, og da Los Angeles Times kontakter dig med en udfordring, er din skæbne besejlet. Du får seks uger til at helbrede en af avisens ansatte, hun hedder Rita, for svær akne. Og hvis det lykkes, ja, så vil de bringe en før- og efterartikel. Du tager udfordringen op, og ved hjælp af behandlinger, kostomlægning og motion, slipper Rita så af med sin akne. Og du får dit navn i Los Angeles Times. Hvad skete der så? Det var simpelthen som en drøm, der gik op. Så I løbet af fem minutter, så bankede hele byen på døren. Barbara Streisand var den første berømthed, der dukkede op i din biks. Hvad tænkte du, da hun trådte ind ad døren der? Der må jeg nok sige, Pia, jeg var lidt nervøs den dag. Fordi man havde hørt meget om Streisands altså nykker, at hun kan være vanskelig. Og øh... Jeg må nok sige, at de første par minutter, så forsøgte hun også at fortælle mig, hvordan man så behandler hendes hud. Og det er også fint nok. Man skal altså have en dialog med kunderne. Men hun var helt fantastisk. Hun slappede af meget hurtigt, stole på mit talent og bruger mine produkter den dag i dag. Synes du, det var mærkeligt at sidde over for sådan en, du havde set på film adskillige gange og sige, nu kigger jeg lige lidt på din hud om og trykker lidt hister her? Det er det. Fordi sandheden er jo, at når man tager et forstørrelseslampe over folks ansigter, så ser det anderledes ud. Så ligner det alle andre mennesker. Ja, der er jo faktisk også en flere måneder lang venteliste, hvis man gerne vil behandles af dig. Og det handler jo så måske ikke kun om, at du har forstand på hud, men også fordi du kan noget andet. Her er det Daniel Hogel, der har arbejdet for dig i overvis. He, treat them any um, he can have It's Theron, Delwiger, or Jane Doe from, you know, Valley. <laughs> ja, der er altså ikke rigtig nogen forskel på, om man hedder Kylie Minogue eller Karen Madsen, hvis man har lagt sig under dine kyndige hænder. Hvordan kan det egentlig være? Det er simpelthen, fordi jeg erfarede det her med snobberi under barndommen i Nibe, hvor når man kommer fra et arbejdermiljø, som jeg gjorde, så var mor og far uheldigvis usikre, som de ikke burde være. Det var som om, at de ikke var altid gode nok. Og som jeg altid sagde, nej, vi er alle sammen gode nok. Så det, at jeg erfarede, den, at indflydelse, det kan have den negative indflydelse, så har jeg så besluttet mig til, at den dag jeg var i kontrol som voksen menneske, at det ville jeg ikke finde mig i på nogen måde. Og sandheden er, at det amerikanske society er ikke snappet på nogen måde.